pH stiger, når der kommer ægløsning cirka 14 dage efter, der er gået hul på folliklen. Det sker, når folliklen bliver stimuleret af det andet overordnede kønshormon, LH. FSH er hormonet, der får ægcellen til at vokse. Hormonet stimulerer også follikelcellen til at producere hormonet østrogen. Der sker en ægløsning, og når den har fundet et sted, vil kombinationen af høje koncentrationer af både østrogen og progesteron igen påvirke hypofysen med en negativ feedback. Okay, det er det gule legeme, der producerer hormonet progesteron. Det gule legeme fungerer ikke, og mængden af progesteron falder, hvis ægget ikke bliver befrugtet, og menstruationen udløses i slutningen af cyklusen. I starten af en cyklus vil østrogen stige og påvirke cellerne i livmorslimhinden. Den vokser og danner blodkar, så der kommer næring til fosteranlægget.